Står du og mangler fede skins eller andet lækker tilbehør til din PS4 eller Xbox One, så tjek controllers.dk ud for billige priser, fri fragt og hurtig levering. Brug rabatkoden Krause FIFA og få 10% rabat. Der er link ned i beskrivelsen. Det er det fedeste. Der er simpelthen noget bedre end det der, man. Det er så godt, man. Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA og velkommen til episode 2 af min ferie West Ham Karriere Mode. Så ja, vi går direkte ind i det. Vi har altså en venskabskamp mod Milan liggende forud for os. Og vi starter altså med lige at få et par beskeder her i starten. Så ja, vi kan så se, at vi får et vi sendte jo et transfertilbud afsted på den unge forsvarsspiller Balanta i sidste episode. Og her skal vi altså give ham et kontrakttilbud. Så vi starter med at give ham 20.000 i løn, 5% i ren bobonus og 4 år i kontrakten. Og så, stjernespiller, eller vigtige spiller holden. Så ja, vi skal sætte en spil mod Milan her, som vi kan se, stiller vi op med et forholdsvis solidt hold. Men med gode spillere i, selvfølgelig stadig nogle, i hvert fald nogle halv reservespillere. Men stadig fint nok hold, hvis vi får sat op der. Og det er altså også os, der får første chance her. Det er Jarvis, der laver nogle lækkerier der. Så der er en god retning ind mod Andy Carroll, som der prøver at chip den der over målmanden, men det går altså ikke så godt. Og i anden omgang får Amel Fetano, eller hvad han hedder, heller ikke sådan et ordentligt skud ind. Og det er altså også os, der får anden chance her i anden halvleg. Der skete faktisk ikke særlig meget i første halvleg, for at være helt ærlig. En meget stille og rolig kamp, men det er altså også igen her, der spiller igennem til Valencia, og der tager han sig skud, den højre lige forbi stolpen. Meget uheldigt, at den selvfølgelig ikke går ind. Og mere skal der faktisk ikke i kampen, udover en kæmpe chance til Milan lige til aller sidst. Der fremmer han altså stolpen, deres angriber der, og vi spiller, skyder sig bolden væk, og så flotter dommeren faktisk kampen af. Så 0-0 mod Milan, det er et rigtig flot resultat. Men efter den kamp måtte jeg simpelthen også bare anerkende, at Andy Carroll er sgu ikke god nok til det hold her, så, og heller ikke Cole. Så vi går så ind og sætter dem begge to på transferlisten, både Cole og Andy Carroll, og ser om vi kan skaffe os en anden reserveangriber, som der måske er lidt bedre. Og vi starter altså allerede med at gå på jagt her ved at søge på Berahino, den unge engelske angriber. som altså har nogle rigtig fine stats, og måske er lige det, vi leder efter på holdet, så ja. Ham sender vi et bud afsted på, og så får vi altså også et transfertilbud på den unge forsvarsspiller Rhys Burke her, som vi altså vælger at lege ud. Så får vi også et svar fra Balanta her med hans kontrakt. Han vil altså gerne have lidt mere i løn, så vi sætter den altså op på 25.000 og giver ham stjernespillerrollen i stedet for, også for at se, om det hjælper lidt på det. Og så går vi altså op på vores transfertilbud her med Gordon, som vi altså bare med det samme sender afsted på lån. Så ja, så længe vi bare kan få så mange spillere ud som muligt, så er det perfekt i hvert fald. Og så går vi altså ind i den sidste venskabskamp, vi har her mod SMK'en. hvor vi igen, vi stiller altså et forholdsvis stærkt hold her. Vi stiller med nogle lidt flere førsteholdsspillere her, men stadig lige et par reservespillere. For lige at få dem i gang også. Så ja, det er altså også der får første chance her allerede. Det sidste, det var rigtig godt. Tager et rigtig godt løb ned ad kanten her. Kommer rigtig godt udenom. Jeg ville sende den der bold indover, men i stedet sender den tilbage i feltet. Og så får vi altså hjørnespark ud af det. Det hjørnespark, det skal Stuart Downing tage. Og den sender han altså indover til vores nyligt lejede spiller Keita, som hedder den der i kassen. Og så får vi altså endnu en chance her. Det er igen Downing, der står og skal tage den dødbold her. Vi kigger altså lige hurtigt en gang, hvem vi ellers har af gode frisparkskytter, men det er altså Downing, der er den bedste. Den der, den sender den altså ind på stolpen, eller målmanden parerer den ud på stolpen, og vi får også et hjørnespark. Vi fortsætter selvfølgelig presset her. Vi har faktisk rigtig mange gode chancer her, og her er det Andy Carroll, der hætter, eller undskyld, her er det Downing, der hætter på mål. Men ikke, det er ikke den mest vanvittige chance som sådan. Her er det til gengæld i anden halvleg, at det totalt AIDS-mål, de får. Vi kan se, forsvarsspillerne kan ikke få bolden væk. Der burde der være dømt frispark. De dømmer det ikke. Og igen her, så ja, så scorer de altså for udligen til 1-1. Totalt ufortjent, det var deres første skud på mål eller sådan noget næsten. Og det skulle så til at gå helt galt også, fordi her lige pludselig igen får de en chance her. Men den gang var jeg altså klar på den med Demel, der går ind på stregen og sparker bolden væk. Men det var altså lige ved at gå helt galt her, selvom vi ellers havde totalt styr på den kamp her. Og her får vi altså også en skade, det Stuart Downing, der rører ned der. Og han bliver altså liggende, har rigtig, rigtig ondt i benet der, ser det ud til. Og dommeren bliver altså nødt til at pause kampen der. Og vi bliver altså nødt til at skifte ham ud. Det er selvfølgelig meget ærgerligt.
vi skal sige Downing ud, for han er altså nok vores første holdspiller, og på den plads i hvert fald, ham jeg foretrækker inden der, så vi bliver sådan til at sætte Noble ind, som selvfølgelig er sådan en rigtig, rigtig fin spiller, men ja, sådan er det. Og kort tid efter, jamen, så bliver vores centerback også bare skadet, det er Tompkins her, og dommeren bliver nødt til igen at pause kampen, og så bliver jeg altså også nødt til at skifte ham ud. Så det er altså rigtig uheldigt, altså det bliver nødt til at være sådan, men ja, så sætter vi altså vores unge forsvarsspiller Henry ind der, eller jeg ved faktisk ikke, om han er ung, men vi sætter altså vores forsvarsspiller Henry ind der. Men det ser faktisk ud til at blive okay alligevel, fordi her finder vi altså en hostedstuel på midtbanen. Det er Carroll, der sender en fantastisk bold ind til Valencia der, som iskøligt sparker den der i kassen til 2-1 til os. Fuldstændig køligt. Rigtig god overlevering af Andy Carroll, som fanger, og Valencia der netop lige når hun løber onside. Det her kan I se. Den der, den sender altså bare køligt ind. Den fortjener altså lige et replay der. Rigtig, rigtig godt sat ind af ham. Og det er altså dem, der clear bolden til aller sidst, og vi vinder altså kampen 2-1. Så det er rigtig dejligt at lige få en sejr ind på kontoen her, inden vi går i gang med de rigtige kampe. Så ja, det er super i hvert fald, som vi kan se her, så får vi et transfertilbud på vores unge midtbanespiller Poyet, som vi selvfølgelig bare leger ude med det samme. Intet problem der. Og så får vi altså skadesrapporter her. 8 uger på Downing. Kan vi se. Og 2 måneder på Tompkins, hvilket er rigtig uheldigt. Tompkins er altså nok ham, vi foretrækker herinde på centerbakken der. Og her får vi altså også et afslag på Berahino. Så det er altså meget uheldigt. Tompkins ude, men så er det altså meget godt, at vi er i kontakt med Balance her. Her tænker vi bare, fuck det, vi går all in. Så der er 30.000 afsted på ham. Hjerne spiller 4 år, 10% i rent på bonus, og så håber jeg altså virkelig på, at vi kan få ham købt der. Så får vi altså også et bud på Andy Carroll fra Newcastle. De byder 6 millioner. Vi prøver at se, om vi kan få 7 millioner for ham i hvert fald. Og de siger altså, at det vil de gerne prøve. Så vi går videre med forhandlingerne. Og det er selvfølgelig perfekt for os, så vi kan få nogle penge i kassen der, så vi kan få købt os en ny og farlig angriber. Og endelig siger Balance altså også ja tak til vores tilbud, så det er perfekt. Vi får også en ny forspiller ind, der kan stå i stedet, eller der kan stå dernede i stedet for Tompkins nu, når han er skadet de 2 måneder her. Så det er altså dejligt. Og så skal vi lige se hans stats her. Altså god styrk, god springstyrk, god spurt, god hurtighed. Han ser rigtig, rigtig, rigtig god ud. Valencia. Så det er perfekt. Så ja, sådan slutter episoden egentlig. Jeg vil gerne sige meget undskyld for, at der ikke er blevet uploadet hele weekenden overhovedet, men jeg har simpelthen været hos en ven og ikke haft mulighed for hverken at optage eller uploade noget som helst. Men ja, nu er jeg altså tilbage igen. Der var også snart kommet noget UT ud, og en ny squadbuilder også. Jeg prøver at få fikset noget her en af dagene. Så ja, det var sådan set det. Tusind tak fordi I ser med alle sammen. Husk like videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses. Come on.